ikke spurt, Marius. Her, der skal spurt på hele vejen over. Hele vejen tilbage. Husk nu at gøre det ordentligt. I bliver filmet. Det kommer på YouTube. Nora, spurt. I skal spurte. Det skal være... Det skal blive forpustet, når I er færdige. Ja, det er fint nok. Bare gå. 5. Altså, I skal hoppe 5 gange, ikke? Kommer armbøjning? Må vi så lave 40 armbøjninger? Så lad, jeg er gammel, så jeg kan sgu ikke. Men sådan nogenlunde. Altså, Lasse, må vi så lave 40 armbøjninger i stress? det skal ikke bagefter. Ja. I weekenden, der har jeg lavet 60 armbøjninger, hvor jeg kørte op til at kaste min storebror. Ja. Den gør 60 af. Det er godt. Så kan du sagtens lave 20 nu. 20. Så vinder jeg over. Nej. Du sagde, du var taget ud fra programmet. Rygbold. Rygbold. Nej, plakken. Prøv. Hold hænderne nede på ballen. Så ryk op 20 gange. Det skulle du gøre. Det skulle du gøre en halv time til håndboldtræning. Ja. Det er sgu misbrug af halvtid. Du skal ikke have benene op. Er du færdig? Det er godt. Planken. Det gør vi bagefter. Flytter I fødderne op sådan her. 20 gange frem og tilbage. Hænderne ned bagved, så I ikke sidder og svæver. Ligesom mig. Det understøt. Når I gjort det, så kører I lige ud og ind 10 gange. I må godt lave plads derovre, Philip og Victor. Hvor mange var det? Jeg laver dem ikke. Hvor mange skulle I stille tage? Du skal 20 sådan her. Det har vi gjort. Det er godt. Og så 10. Så er det 10 armbøjninger. Ja, det siger jeg bagefter. Prøv at se, og en armbøjning. Ikke? Det er altså strakt ned, ikke? Med brystet. Man gør ikke sådan her, Conrad. Det er ikke ormen, du laver og danser breakdance. Vel? Strak krop. Prøv at se på Nora. Det der har jeg også gjort. Ja. Hold kroppen strak. 10. Prøv at se. Det er bedre at lave nogen, hvor man ikke bevæger sig så meget som August gjorde, end at sidde og bevæge det hele op og ned. Altså sådan her, ville det. Jeg vil ikke bruge bevæge armene op. Så ligger jeg i planken. Man ligger sådan her, og så tæller man til 45. Og man må ikke røre med andet end med tæerne, og kroppen skal være strak, Philip Kansing. Ehren, ned med albuen. Jeg venter på dig. Sådan der. Vi skal tælle til 45. Tager du, Berger, tog du 10, 20, 30, 40? Vi gør 8 til sidst. Jeg er nået til 1 minut. Jeg er nået til 100. Det er godt. Jeg var nået. Og det skal I lige lave 8 spring. Sådan her. Prøv at se her, dreng. I sætter jer sådan her. Nej, ikke det. Og hvis I har et eller andet, I kan hoppe op til, for eksempel gyngestativ, så prøver jeg at springe op sådan der. Og så prøv at se. Her har jeg højre fod foran, så der sådan der. Springer jeg op. Så går jeg ned sådan der, så har jeg venstre foran. Så I skal i hvert fald springe 4 på hvert ben. Og I må godt række op med hænderne. Og I skal prøve ligesom, hvis der er et gyngestativ, så om I kan nå Det er sådan en flok frøer. Skal I springe så? Ja. Sådan. Jeg må prøve noget overlægger. Den her for. Jeg kunne det, jeg var for mavebøjninger. Ja, mavebøjninger. Så kalder vi det mavebøjninger. 20. Det skulle du også før. Og kom lidt længere op, Victor. Stræk benene lidt mere ud. Lasse, husk mig. Jeg vil godt komme hjem til. Er det den, der rigtig specifikt, der kommer på YouTube mange gange? Er det rigtigt, Lasse? Det er godt.
Er der så nogen, der kan huske? Ja, jeg kan godt. Ja, jeg kan godt. Hvad pointer? I behøver ikke at lave den her hurtigt. Det er bedre at lave den lidt langsomt. Hvad er vi nu? Vi er ikke færdige. Det er helt forkert. Er der så nogen, der kan huske, hvad det næste var? Det er arbejde. Nu har jeg lavet 10 arbejde. Ja. Så skal I frem der 10 gange. Og I må godt prøve at køre. Prøv lige at høre den her. Prøv lige. Den her, det er vigtigt. I må hellere køre lidt langsomt, og så køre fødderne 2 cm over jorden. Så I ikke kører frem. Prøv at se her. Er der en, der har en linje? Jamen cirka. Okay. I stedet for at sidde og køre sådan her op, Lasse, eller sådan her rundt. Lige hen over jorden, ikke? Hey, du kommer! Ja, det er fordi, at der ikke er slået græs. Ja. Jeg rører ikke jorden. Gør sådan her, Lars. Op med benene. Se lige nu rør heller ikke. Det er godt. Jo, kan det ikke noget være krydset? Den er jo godt. August, er det en armbøjning? Pause. Er det en armbøjning? Lasse, jeg holder 10. Ja, vi skal lige lægge planken, og I skal tælle til 45, når I ligger i planken, okay? Der kommer lidt længere, så jeg ved, at jeg kan blive filmet. Nora, ned med rør, ned. I skal ligge lige i planken. Det betyder, Hvad med mig? at Philip ligger rigtigt. Kåre ligger næsten rigtigt. Ligger du og rører jorden, Benjamin, ellers ligger du flot. Nej, han ligger ikke og rører jorden. Færdig. Nu. 1 minut. Mand. Det er godt. Lasse, Og hvis I laver det flere gange i løbet af sommeren, så må I jo godt se, om I kan tælle til 60 i stedet for. Ja, det sker. Det skal vi. Ja, men i stedet for, at I har jo ikke en stige derhjemme til at træne på. Men der er helt sikkert nogen, I har sikkert alle sammen et stykke snor, I lægger ud sådan der, og så kan man bruge det i stedet for. Det første, I skal, det er den der. Prøv at se. Prøv lige at gøre det langsomt, Victor. I skal ind med begge fødder. Gå ud med en, ikke? Og den skal I køre igennem 10 gange. Og lav den hellere langsomt. Sætter den ud. Så sætter den frem. Hvor mange har du lavet? Okay. 5 gange rundt. Så løber I den anden vej rundt. 5 gange. Det er det med forkert ben. Er det kø? Og så, jamen der er også et kryds der, og I kan også lege, der er et kryds dernede. Og så gør I det med venstre bagefter, hvis I har startet med højre. Jeg må have Det er jeg heller ikke for god til. Det kan I også lave på tørresnoren. Du skal gøre en lang figur. Okay. Og så den anden vej. Og så den anden vej. Der kører I 10 gange frem og tilbage. Så har I været igennem det. Kåre, du starter med en forkert. I kan lige prøve dem, og så kan I tage noget at drikke. Og en Nej, bold jeg har der. drikket nogle brud her. Husk, det er vigtigt, at I får den samme fod ind først hver gang. Sådan ikke. Og tilbage, så er det den anden fod, så er det den forreste, der kommer ind først. Eller hvorfor er det ikke nogen, der tager den der? Eller hvorfor tager I ikke den der, mand? Hver af dem her skal I helst lave cirka et minut. Så det kan godt være, ikke er noget ur, men man kan måske, hvis I har et stopur, I kan give. Ellers så... men godt forestille mig. På jeres telefoner. At tage en bold med på sommerferie, ikke? Prøv at se, den første... Kanting, gå væk. Den første øvelse her, den er meget nem. De er til Kanting. alle sammen rimelig nemme. Og hvis I synes, de er lidt svære, hvis I vil gøre dem svære, gå derover, så går I tættere på og spiller hurtigt. Den første, højre, venstre, højre, venstre, så kan man gå tættere på, så skal det svære. Okay. Se om I kan stå og holde i 30 sekunder. I må godt stå lidt fra, så hvis I synes, det er højre, venstre, op, højre, her. Jeg har ikke engang behøvet at vende mig om. Jeg vidste godt, det var dig, der stod og sparkede på stadigvæk. Den her, ikke? Der skal I trække med indersiden. Og spille den. Ind med højre. Over til venstre.
Venstre, inderside over. Højre. Og prøv at høre. Hvis det er, så tager I en lille sten derhjemme og lægger her, så vi skal drible rundt om. Til dig af papiret her, ikke? Sådan der. Så man for eksempel skal gøre sådan her. Med de her til side. Den der, det går heller ikke så godt for mig. Her. Prøv lige at kigge her. Kommer den her, så tager jeg den med der. Igen, det er ikke længere end at bolden kan sagtens få væk. Start med ydersiden nu, Benjamin. I må godt sørge for at trække igen. Nej, der ligger en sten, vi skal rundt om. Det er meget sværere. Jeg bruger ydersiden i stedet for indersiden. Ikke? Dejligt at se, at det er lige prøv at lave dem. Og man lærer at spille hurtigt i et lille område. Og det kan man også sige, hvordan lærer man det? Jamen det gør man, fordi man er hurtigt op på mærkerne, når man spiller nogle sikre bolde. Og det er det, man skal kunne. At spille hurtigt. Og være oppe på tæerne. Man kan ikke lave den her øvelse, hvis man står nede. Sådan her. Ja, det kan man også. Det kan man stå sådan her. Det er ikke så svært. Men hvis man går tæt på her, så er det svært at lave, fordi så ryger det lige pludselig derover. Hvis I kan lave 10 træk, hvor I er tæt på at lave det hurtigt, så har I lige pludselig fået styr på det. Så skal man lave det dagen efter også. Ja. Det er det, du skal lave i sommerferien. Vi laver derhjemme. Der får I programmet. Her. Prøv at se her. Philip Kansing. Vi spiller bolden frem. Det behøver ikke være for hårdt. Og så løber I med frem. Så skal I tage den med rundt via vende. Og så laver I en vending hernede. Det kan I gøre på flere måder. I kan enten vende sådan der. Ikke sådan der. Bagom. Lav den igen. Sørg for at vende rundt. Og køre ned. Med kontrol over bolden. Løb frem mod og vende hurtigt, når I får bolden imod. Vend rundt med kontrol over bolden. Nu. Jeg viser det lige en gang til her. Prøv det her. Kan man ikke lave sådan her? Det må I også holde stå og lave. Kan man ikke godt lave den her? Prøv at se her. Prøv lige at høre. Det der mange gange er vigtigt, det er, at man kan ændre retning og have bolden med sig. Så det er derfor, vi laver den her. Det svarer til, at man løber op, får en spilning, tager den med sig og sætter en af. Det der er vigtigt, når I tager den med her, det er dels, at I har kontrol over den, men I også sørger for, at jeres skridt er, så I næste gang kan løbe, og I ikke skal stoppe op og have bolden med jer. Okay? Skal vi lige prøve at lave, bare lige et par gange, så den her, så kigger vi lige, hvor I spiller bolden ind og vender rundt og løber. Kom. Prøv at se her. Kammerat, gå lige bag med mig. Det er jo ikke sikkert, at I kan lave det alle steder, så må I jo lade være at lave den. I skal ikke kaste, I skal ikke kaste over der og roder derhjemme. Dreng, kom herover. Men først, prøv at kaste den op, så den rammer tilbage, og I tæmmer den med brystet. Og ned på jorden. Tag den op igen. Prøv at tæmme den med brystet. Skal I kaste, så den rammer ind i brystet igen, og ned på jorden. Kom, Berger. Så gå tættere på. Lad være at stå så langt fra, fordi så er den svær at få tilbage.